the cafe, cup of tea and a cafe latte, girls in leather, dressed for the weather. It's all happening at the Ace Cafe. Old Spice and grilled cream and the smell of yesterday. Hey, goddag, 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 goddag. Mad er godt. Du må da ikke være på kameraet, mand. Kamera, mor. Sæt mig. Hvor skal jeg ikke ændre? Nej. Velkommen til. Ja. I rykker lidt op ad stigen. Jeg indtryk ikke alle vejen. En gang til. Hvad var det, du sagde? Jeg siger, livet er for kort til at fortryde noget. Sådan. Det er min bror her. Oh. Spillede den ikke sig selv? Hvis du ikke har gjort noget aktivt, før du skulle have.
og køber styret på, så synes jeg, det er sur helvede, så nu er jeg ikke han på mere. Nu er det slut. Ja, med den. Ja. Ikke med den ord. Så kom med. Hvad laver du? Åh, nej. Det er ikke engang min. Jeg synes bare, den var så grim. Ja, du har jo aldrig købt den, jo. Nej. Ja, ja. En af de bagmænd og Lene, de stopper lige op, og hvis det er helt umuligt, så ind bag i kassebilen, der er gudskelov lift på, ind bag kassebilen og så videre. Når vi nu kører derude, og vi skal jo køre kolonnekørsel, og vi er rigtig, rigtig mange, så er det altså utrolig vigtigt, at når vi kører kolonnekørsel, husk at lade uvalg med lidt for turen, se jer for, og vi starter selvfølgelig herfra, og så kører vi ned til Ramsø, og holder den første stop. Han har prøvet mange gange.